Hej og velkommen. Vi vil nu fortælle jer omkring stamceller og deres funktioner i kroppen, og hvilke etiske problemstillinger der er herved. Stamceller kan forklares som udmodne celler. Cellerne kan udvikle sig til hvilken som helst type celle i kroppen. Der findes 3 forskellige slags stamceller. De embryonale, de inducerende og de voksne celler. De embryonale celler er også dem, vi kalder kønsceller. De inducerende er pluripotente stamceller, som har evnen til at kunne udvikle sig til alle celletyper i menneskets organisme. Og de voksne celler er stamceller, som findes i væv og organer, som man har gennem hele livet. Stamceller kaldes også neutrale observatører, som venter på at blive aktiveret og genskabe sig selv. Der skelnes mellem totipotente og pluripotente stamceller. De totipotente celler kan give ophav til hvilken som helst celle og kan udvikle sig til et færdigt organisme. Hvis disse udtages af fosteret, går dette dog til grunde. De pluripotente celler kan udvikle sig til hvilken som helst celle, der findes i voksne menneskers kroppe, men de kan dog ikke udvikle sig til et selvstændigt individ, ligesom de totipotente celler kan. Det er oftest de pluripotente celler, som er omgivet af etiske problemstillinger. Da de skal tages fra et embryon, som er et tidligt foster, hvor cellerne endnu ikke har fået en specialiseret opgave, altså de er udifferentierede. En af problemstillingerne kan være, at forskerne beslutter sig for at lade embryonet overleve, og det vil derfor udvikle sig til et levedygtigt barn. Til sidst udvikler cellen sig til en multipotent stamcelle. Dette betyder, at cellen ikke længere kan udvikle sig til hvilken som helst celle i den voksne krop, men den kan udvikle sig til visse celletyper i bestemt væv, organ eller system. Dette kan forklares ud fra f.eks. vores knoglemarvs stamceller. Disse kan udvikle sig til alle typer inden for blodceller, som bruges i knoglerne. Stamcellernes sidste funktion er altså at reparere og udfylde huller, der hvor kroppen har brug for det. Stamcellerne er således også anderledes i forhold til almindelige celler ved, at de deles igen og igen. Inden for forskningen af stamceller vil man forsøge at omprogrammere f.eks. en hudcelle til en embryonal celle, da disse kan bruges til par, der ingen børn kan få. Det vil sige, at man får hudcellen til at agere kønscelle. Man vil også ved forskningen prøve at kunne opnå at helbrede sygdomme som Parkinson, diabetes og Alzheimers, som i dag er uhelbredelige sygdomme. Det forskningen forsøger er at kunne styre cellerne, så de kan blive omdannet til væv eller organer. I organet menes, at nogle celler bliver omdannet, så de kan bruges i dette organ. Det er tilladt at bruge embryonale stamceller, der er overs for kunstig befrugtning til forskning. Det vil sige, at det er ulovligt at befrugte æg udelukkende kun til forskning. Da disse stamceller alligevel dør, fordi de er overs, finder mange det i orden at bruge stamcellerne til eksperimenter. Et etisk problem kunne være, at man går ind og ændrer på den menneskelige natur, så det altså ikke er en mor og en far, der skaber et barn. Dette kunne være for eksempel, at 2 mænd kan få børn. Og vi har fundet et rigtig godt citat af formanden for det etiske råd, Jakob Bigler, som har udtalt dette. Det, der skaber etiske kvaler, er, at vi her på et meget grundlæggende niveau begynder at røre ved den menneskelige natur og ændre på nogle meget grundlæggende vilkår. For eksempel, hvad det vil sige at være et menneske overhovedet, og det altså ikke er en mor og en far, der skaber et barn, men at det kan være 2 fædre eller 3 forældre. Så her bliver vores grundlæggende værdier udfordret, og derfor er det et etisk dilemma. Og det underbygger det, vi siger med, at det kan gå ind og ændre på den menneskelige natur, ved for eksempel, at 2 mænd kan få børn, eller endda 3 mænd. Øsker. Et andet etisk problem ved ikke at satse på forskning af stamceller kunne være, at Danmark dermed også melder sig ud af det internationale stamcellesamarbejde. Og derfor så kan Danmark heller ikke forvente at bruge forskningsresultaterne. Der er nemlig mange politikere i Danmark, som ikke mener, at vi skal satse på stamcelleforskning, fordi det er meget dyrt. Tak fordi I lyttede.